Jeg har lige fundet ud af, at det går rigtig dårligt for at Habbo Hotel Læsten, der var jeg så meget på for bare jeg vil bare lige holde en pause, men jeg lover, det kun var 3 måneder, jeg var væk, men virkelig ikke lukke. Jeg håber, de bliver opkøbt, eller bare kan køre videre. Jeg ved godt, hvad grunden er til det, at de har gjort, at det er sket, det der er sket. Og hvis fandme ikke, at det vil blive lukket på grund af det. Jeg håber, ja, det var bare lidt lille video, jeg lige ville lave omkring det. Habbo Hotel, jeg har været rigtig meget derinde, og faktisk en, de bruger med flest HC-sofaer.